Måske muligvis sådan bare lidt. Så jeg vil anbefale at virkelig fucking passe på. Og lad være med at komme alt for højt op. Sådan her, det er rigeligt, tror jeg. Nope. Okay, de skød efter mig med det samme, så... Okay, og du er bare usynlig. Okay, vil du skyde den her? What the hell? Det er over 200, det der. Jeg rammer på 230 eller 100. Det er også bare svært at ramme, når det er sådan en prik, i stedet for... Altså... Når man ser helt op fra, så er det en meget lille profil. Jeg finder en, der står stille. Hvordan var det ikke et hit? Det er for højt. Ja! Og så et til. Nu er jeg i gang. Yes! Hvad er det på strøm? Så okay. Jamen, jeg fik 2. Hvor godt.